Jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal sige det her. Ej, det er en joke. Det er en joke. I ved godt, at alle YouTube-videoer, der starter sådan ud, og så er det fandme dramatisk. Og det, øh, det er lidt dramatisk, synes jeg. Men det er ikke på den måde, at vi skal gøre det. Velkommen til. Mit navn er Kasper. Jeg har lavet YouTube i, øh, jeg tror hvad er det ved at være 6 år, eller sådan noget den stil, YouTube og, og livestreaming og alt det her. Det har været sindssygt sjovt, altså igennem alle de her år, det, altså jeg nyder det stadigvæk at sidde og streame og det hele, og jeg har virkelig, virkelig oplevet mange ting med alt mit YouTube, med alt mit Twitch, og jeg ved ikke hvad. Men nogle gange, så skal man også bare nå til et punkt, hvor det er, at man må erkende nogle ting. Øhm, og det er det, som jeg vil prøve at bruge den her video til, og også komme med et lille input på, hvordan det er gået galt for min kanal, og, og sådan noget, og, og hvordan det går lige nu, og så videre. Fordi jeg har ikke rigtig lavet sådan en video på YouTube, og jeg ved godt, at mange af de her videoer, de, det er sådan set bare lidt fylde, fordi det er ikke sådan, det er jo, man kommer ikke hjem fra skole, og skal glæde sig til at se en video, og så er det bare mig, der sidder og snakker. Men nogle gange, så er de altså nødvendige, og jeg føler nu, øh, at det er nødvendigt, fordi på YouTube har jeg ikke lavet, øh, man sige, et, et statement, jeg har ikke øh, fortalt noget øh, i meget, meget lang tid. Så derfor, så kommer den her Jeg håber, I vil se den. Jeg håber, I vil se den til enden. Og så ser vi på det. Jeg har ikke skrevet noget ned, så det er bare direkte fra min hoved. Først og så kan I se, at jeg sidder bare inde på mit værelse, som der I har set på. Nogle af jer måske har set på i omkring 6 år, og det er jo vanvittigt. Altså det er jo vanvittigt, at der er nogen, der har fulgt med sig længe og så videre. Men, men sagen er at den, at i løbet af de her seks år, fra da jeg startede, og til de første 4-5 år og sådan noget, der er det jo gået opad. Det er gået godt. Altså, man bliver ved med at få nye subscribers, nye, flere viewers, og, og, og det, det går ligesom opad hele tiden. Ikke? Øhm, selvfølgelig er der nogle måneder og nogle tidspunkter, hvor at, øh, YouTube driller det, det jo altid, og man øh, får lige pludselig ikke så mange visninger, som man plejer, men det, men det kommer som regel igen. Men det har det er ikke gjort nu. Og det har, jeg, det kendt et godt stykke tid nu, og jeg har også været indforstået med det. Men jeg tænkte også, at jeg lige vil redegøre for det her. Nogle gange så får man jo nogle kommentarer med, åh, din kanal der er da bare død og sådan noget. Ja, yeah, altså det, det ved jeg godt. Jeg, jeg ved godt, at øhm, jeg plejede at få de der 5-6.000 visninger der i måske i snit på hver video og så osv., men, men sådan er det ikke længere. Og det er tydeligt at se i det, jeg heller ikke uploader mere. Jeg, kan sige, jeg tager det ikke lige så seriøst, som der er gjort engang. Og det er simpelthen fordi, at det kan betale sig for mig lige nu at uploade øh, tre gange om ugen og lignende. Altså, jeg uploader knap nok en, jeg uploader ikke engang en gang om ugen. Altså, det, og det er simpelthen fordi, jamen, i forhold til den tid, der jeg bruger, så kan det ikke betale sig det, det kan vidderligt ikke rigtig betale sig lige nu Og med det så mener jeg ikke At det er fordi pengene ikke decideret Bliver tjent hjem og så videre øh, Til dem der ikke ved det Jeg afsluttede min øh, gymnasiale uddannelse Hans gymnasiet her i sommer Så nu er jeg lige nu på noget sabbatår, Hvor der er prøver med streaming og så videre Så selvfølgelig så er der en lille smule der Hvor at jeg selvfølgelig hellere vil bruge min tid på Twitch Som jeg har gjort i, i et godt stykke tid nu Det er der hvor jeg har lagt det meste af mit fokus Så det giver jo mening at det er der hvor det er skal fortsætte Og det er også der hvor at man kan flere penge, de kommer. Så for mig at bruge øh, måske øh, to timer på en, en hel video, hvor der er jeg skal sidde og redigere, eller thumbnail'er og alt det der, så øh, for det afkast jeg for igen, er det bare ikke helt optimalt. Men, sagen er den, jeg vil gerne fortælle jer, at jeg godt ved. Jeg ved godt, min kanal den ikke får så mange visninger. Og øh, det har man jo, det har, altså, nu har jeg været på YouTube i mange år. Jeg har oplevet mange kanaler, som går hen og dør ud, mange folk som det er, der der øh, efter tiden bare ikke er lige så relevante som de har været, og det har jeg også erkendt. Jeg ved godt at øh, min storhedstid, den er over. Den er jeg med på. Og øh, derfor så ved jeg også godt at jeg ikke øh, lige i, i i forløbet kommer op på det samme antal visninger som der har gjort før, både på YouTube også på Twitch, men jeg kæmper stadig for det. Jeg kæmper stadig for at blive ved med det, fordi jeg hygger mig rigtig meget med det. Og især på Twitch, der synes jeg, at det er helt vildt fedt lige nu. Øhm, men YouTube-kanalen den har sgu stå stille. og jeg har ikke taget det seriøst og så videre. Og øh, det er selvfølgelig en lille smule ærgerligt. Men så kan man snakke om, jamen, hvor, hvor, hvordan gik det så galt? Fordi øh, det, det gik jo godt en gang. Og øh, hvis der man tager et kig på min video og så videre, jeg ved ikke, om vi lige skal gøre sådan her en gang. Så vi har min kanal her. 20.700 abonnenter. Og vi nærmer os snart de 20.600. Nice. Ej. Øhm, det er simpelthen fordi, at folk de gider... Altså, der er ingen grund til at subscribe, hvis der ikke kommer noget der, man gider at se og så videre. Men sagen er den, jeg er også over på 21.000. Så det, vi, vi har ligesom en idé om, hvordan det går lige nu. Også med visningerne og... Øh, og, og, og ja, det, det, er jo ikke optimalt, altså. Det er det jo ikke for en kanal med 20.700 subscribers, så skal der jo være mere. Men det sker det sker, der tager det. Hvis det er, at vi kigger på visningerne, så først og fremmest, hvis det er, at vi går herover omkring, så øh, var der et, et tidspunkt, det her det igen, det er omkring et år siden, øhm, det var vist her omkring, hvor det var jo sådan at Jamen der kommer sgu ikke særlig mange visninger og sådan noget, det, det oplevede jeg godt, det, det var ærgerligt, men, men sådan er det. Men lige pludselig, jeg, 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 kan ikke huske, jeg tror det var i starten af sommerferien sidste år eller, eller andet, der omkring så begyndte jeg bare at uploade lidt igen en lille smule regelmæssigt og så kom der faktisk en del, vi kan se 16.000, 10.000, 12.000 og det gik faktisk okay og så videre og også herop det var det var nice og, og der var gode visninger og så videre øhm, men så kom der så et tidspunkt der hedder der hedder her øhm, i omkring september sidste år øh, ja omkring for et år siden er det jo faktisk nu øh, omkring september sidste år hvor at det begyndte at gå en lille smule nedad af igen og øh, det kan man det, det, det ikke, Altså lige nu kan man ikke se det Fordi videoerne de har været oppe i længere tid Så de har fået nogle flere øh, de, de har fået nogle flere views og så videre øhm, Men udover at det også gik en lille smule nedad Så var det også et tidspunkt Hvor det var at jeg ikke Synes det var lige så sjovt At, at sidde og lave videoer Og det er også derfor at en del af de her videoer det er bare for streamen af øhm, For eksempel de her ting Og, øh, og den her altså, Det var en masse ting for streamen af Og det var fordi at Jeg, jeg nåede bare at stream. Jeg synes streaming Det var der hvor gaming Det virkelig hørte til Og det var der hvor jeg øh, Virkelig kunne få lov til At grine Og have det sjovt Og så videre I stedet for at bagefter Skulle sidde og redigere det hele og sådan noget. Men uanset hvad øh, Så var det ligesom her omkring Hvor det var At øh, øh, det her Det var faktisk den sidste video Jeg lavede Inden det var jeg holdt pause lidt boys Det er en reklame Men øh, sagen det at, øh, at her til sidst, jeg synes ikke det var lige så sjovt. Jeg synes personligt, ikke at det var lige så sjovt at sidde og lave videoer, så derfor så valgte jeg at holde en pause. Og det er nogle gange det værste man kan gøre. Det er nogle gange det værste man kan gøre. Og det var det også i mit tilfælde, kan man se. Efter den her, så uploader jeg lidt igen, en lille smule igen, og det, altså det er faktisk okay, det er faktisk okay. Videoerne, de får nogle visninger, spiller lidt med Jackstyle, øh, vender igennem en sort skærm og, øh, og, og, og og lidt af hvert der så det gik egentlig også okay. I en lille periode, og øh, så begyndte oplevelsen at være lidt slattende igen, fordi at det, det er svært at holde motivationen, når der er man for eksempel heller gerne vil stream og gerne vil bruge tiden på at stream, øhm, så, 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 derfor så, så, gik den heller ikke helt. Og øh, ja, så, så, prøver man lidt igen her, og jo, der var der nogle videoer lige med næsten 4.000 visninger, hvilket jeg er, også har sygt stor pris på, det havde jeg overhovedet ikke forventet. Øh, så der kom lidt igen, men efter det så, ja, det gik bare ikke. Når der er, man sidder og redigerer videoen her, og bruger nogle timer på det, og, og, så ser at det ikke giver det, det altså optimale afkast af det, så er det bare ærgerligt. Og derfor så, siden den her video, så er det, ja, de her videoer, de er sådan set irrelevante. De er fuldstændig irrelevante. Um, among Us, det er simpelthen bare for sjov. Jeg synes, det, det er nogle sjove, -søde videoer, så, så der er ikke noget der. Um, men, det var bare lige for at fortælle, altså hvordan jeg lige har, har set på det i løbet af det seneste års tid og så videre. Min YouTube-kanal, den kommer ikke til at være på samme niveau som før. Herfra, så vil jeg bare sige, at øh, det er på Twitch hvor der er, jeg virkelig kan findes. Hvis man virkelig gerne vil følge med, hvis man har set nogle af de gamle videoer, og gerne vil følge lidt med der, så er det på Twitch, hvor der er, man kan finde mig. Twitch og TV, og Kasper Loop. Streamer en helvedes masse der. Vi har det pisse sjovt, vi spiller med virus, vi spiller selv, vi spiller en masse Counter-Strike. Jeg er virkelig, altså nu, nu er jeg virkelig sat for, nu skal jeg snart i level 10. Nu skal jeg fandme snart i level 10, fordi det har jeg ikke været. Og øh, det er forfærdeligt, at jeg har spillet Counter-Strike i så mange år, og virkelig ikke har taget mig sammen. Så, det var det derfra. Derudover så vil jeg gerne øh, så vil jeg gerne fortælle hvad der skal ske med kanalen nu, fordi hvad skal der egentlig ske? Jeg tror det er det som mange af os tænker jamen hvad vil han egentlig med det? Han uploader lige sådan en gang om om måneden og sådan det hvad, hvad hvad skal der til for det? Kanalen her, den kommer til at, øh, at blive brugt. Og øh, det gør den simpelthen, fordi jeg skal tage mig sammen. Jeg skal simpelthen tage mig sammen. Jeg kan sagtens finde tid til at få redigeret nogle, nogle, nogle games øh, fra streamen af. Vi kan se, at jeg har lavet en Twitch highlights video også, som jeg synes var ret genialt at sidde og det. Det skal der nok også komme. Det der kommer til at ske med kanalen fremadrettet i forhold til min plan, det er, at øh, der skal uploades. Der skal ikke uploades tre gange om ugen. Det, det kan jeg simpelthen ikke, øh, det vil jeg ikke bruge tid på. Jeg vil langt hellere sidde og streame og, og få noget mere content ud. Og, øh, og, det er måske ikke det smarteste, fordi jeg ved godt, hvis der er, at man streamer, og man har YouTube kørende på samtid, hvor der kommer sådan et par gode videoer om ugen, og man streamer samtidig, så giver det virkelig, virkelig godt. Altså, så, øh, så hjælper det virkelig hinanden af det. Men, men, personligt, så synes jeg bare, at det, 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 er sjovere at sidde og streame, i stedet for at redigere så mange videoer. Jeg har prøvet tidligere at have editor på, og jeg har prøvet at få lavet thumbnails af det her, men øh, igen, det koster sgu. Der, der er det på penge for, en. Jeg jeg, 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 kan ikke... Jeg kan ikke, jeg skal ikke betale folk for at redigere videoerne, fordi det, det, det giver ikke igen. Det er jo noget andet, hvis det er, at man uploader en video, får 30.000 visninger, jamen, okay, så er den tjent hjem igen. Så giver det mening. Det gør det ikke for mig. Så derfor så skal jeg selv øh, sidde og redigere dem, og det er helt fint. Det har jeg gjort i mange år. Så sagen er den. Kanalen kommer til at blive et supplement til min Twitch. Det vil sige, hvis man forventer 5 videoer om ugen, så kommer det ikke til at ske. Det kommer til at ske sådan, at øh, der kommer øh, nogle highlights der kommer nogle games for streamen, om det er Among Us, eller om det er øh, Counter-Strike, det er sådan set, ja, lidt, lidt, altså, det. Der, kommer, der, kommer, til at være nogle videoer, det kommer ikke til at være hver der kan godt gå øh, en uges tid, før der, er, der kommer en ny video, det er, og det er også fordi, jeg bruger også min tid, jeg har for eksempel en podcast, hvis I ikke ved det, jeg har en Counter-Strike podcast, jeg også kører, øh, jeg caster, caster Counter-Strike kampe, så derfor så er det bare ikke altid tiden, at jeg er til at sidde og redigere en video, men jeg vil også gerne have lidt mere ud på YouTube, fordi det er, det er også godt, fordi det er ikke altid alle, der altid kan se med på streamen. Så at få en lille smule ud på YouTube, det vil jeg gerne, og jeg vil gerne have den som et supplement. Og så kommer det store spørgsmål jo så, som det er, jeg, jeg ved ikke, jeg kan ikke lige komme i tanke om nogen, der i set har svaret på det, men hvordan genoplever man en død kanal? Men jeg kan ikke lige komme i tanke om nogen, der, er, der skal sikkert være nogen, som der er, der virkelig har været helt nede i kulkanaen, og så virkelig er kommet op igen. Øhm, fordi jeg tror, det er svært. Og jeg kan ikke selv svare på det, hvordan det er, man genoplever en død kanal, men jeg ved bare, at min kanal, den er ikke, hvad den har været, og øh, så må man tage, altså, man må tage et skidt tilbage, øh, ligesom i, i alt andet, øh, man må tage et skidt tilbage for, øh, jeg ved ikke, om man tager, tager to fra. men i hvert fald lige et skidt frem igen, øh, og det gør man, og det gør jeg, jeg vil forsøge ved at øh, tænke på, jamen, ved du hvad, hvad så hvis jeg tager det som om, det er en, det er en frisk start. Det er en frisk start på kanalen, den har stadig alle subscriberne af det, men visningerne, dem skal du ikke fokusere på, at det skal være det samme, som for et års tid siden. Nu fokuserer du på, okay, nu får du en ny start, så tager du den derfra, er der 500, der ser den, okay, så hvis der bare er også 500, der ser den næste, så er det solidt. Øhm, og den var igennem så, så kan man prøve at og gøre det på en start, jeg ved ikke, om det kommer til at fortsætte, øh, det var bare lige for at komme med en opdatering på. Altså, hvad jeg har tænkt omkring kanalen, det kan også godt være, mange af jer, I, I bare har set, øh, scrollet ned og tænkt, vent, ham har jeg ikke set længe, hvad har han at sige, øh, i stedet for at følge ordentligt med. Men det var i hvert fald lidt herfra. Kommer der nogle videoer? Jeg har allerede en enkelt video klar. Det er til gengæld en reklame, men en fucking fed video, synes jeg. Øh, som du ikke burde se. Øh, det, det skal jeg sige nu. Men, øh, men det er planen, så nu håber jeg, at jeg kan få det til at lykkes. Nu håber jeg, at der kan komme en lille smule ud. Øh, men jeg ved godt, at Twitch, det er der, hvor det sker, YouTube kommer ud en video måske en gang om ugen, en gang, hvad er den nu okay, fordi jeg har podcast og alt muligt andet, øh, som jeg også øh, skal have uploadet. Så, det var det, øh, tak fordi I så med, det var bare igen, jeg har ikke skrevet noget ned, så det her, det er bare lige hvad jeg havde oppe i, i hovedet, men øh, kom ind og følg med på Twitch og det hele. Og øh, så må vi se om den her video. Den, den, ah, den får sgu nok ikke så mange views. Men det, for, det skal jeg heller ikke forvente. Det er en update video af en art. Og, og, og de er ikke spændende. De er ikke spændende. De er bare informerende. Okay. Men jeg vil meget gerne høre hvad er, I tænker omkring kanalen. Øhm, eventuelt hvad, hvad I synes der var fedt. Hvis der er noget I gerne vil se igen. En spiller som serie. Overvejer at lave en sæson 2 på. Hvor det er begynder igen og, og sådan noget. Og, øh, og ellers så, øh, så ser vi på det tænker jeg. Tak fordi I så med. Vi ses gutter. ィオス